to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I dag har jeg fået besøg af en kosmetolog, og hendes navn er Elina Taukutte. Er det rigtigt udtalt? Ja, det kan være lidt svært. Det er lidt specielt udtale litauiske efternavn, men det hedder bare Taukutte. Taukutte. Meget blød, ja. Ja. Jeg må til at prøve at lære det her litauiske. Ja. Sig mig en ting, Elina. Du er jo fra Litauen, og du har jo rejst rundt i Europa, har du fortalt mig, som professionel danser igennem rigtig mange år, altså elitedanser. Hvad var det, du dansede? Det var latinerdans, men fra begyndelse var jeg bare almindelig. Sådan, jeg gik til gymnastik, da jeg var 4-5 år gammel, og så efter kom jeg til latinerdans. Og det var sådan, at min familie den var meget almindelig familie, sådan arbejdsfamilie, mellemklasse. Og så vi havde ikke så mange penge, fordi det koster også meget, når du er professionel danser. Så koster det alle tøj og sko og det hele og rejse, ikke? Jeg dansede faktisk til jeg var 16 år gammel. Og så stoppede jeg, fordi min mor hun kunne ikke klare det mere. Så. Altså klare det mere med al den rejse rundt? Med økonomi, ja. Økonomi, ja. Ja. Fordi det, altså, i forhold til de penge, man tjener i Litauen og sådan ting dengang, var det sådan næsten vestlige omkostninger at skulle danse altså med prisen? Ja, de var ikke nok faktisk, fordi min mor og min far de arbejdede på almindelig fabrik. Og det skulle være meget mere, end de tjente faktisk. Så, og det var meget svært. Så min mor hun løbede rundt til at låne nogle penge fra mennesker, hun kender. Og så, men til sidst det var alt for meget. Så, ja. Er det noget, din mor også havde gjort? Havde din mor også danset? Var det der interessen nej, kom fra? Nej, slet ikke. Nej. Det var ikke noget til dans. Hun kom også fra meget almindelig familie. Sådan fra landsby. Også min far. Men jeg har opvokset i Sovjetunionen i kommunisme, ikke? Og det var også meget specielt. Og det er jeg rigtig glad for, at jeg kan huske det. Så det var noget særlig oplevelse. På hvilken måde vil du sige, at du er glad for, at du kan huske det, at det var en særlig oplevelse? Ja, da vi var børn, hvordan vi opvokset og hvordan vi blev opdraget. Vi var meget alene faktisk. Mig og min søster, og så fordi forældrene de skulle arbejde hele tiden, ikke? Og så var vi meget til sig selv, så vi var meget selvstændige fra da vi var 10 år gammel, eller så skulle vi lave os selv mad og klare sig selv, og vi var altid udenfor, og vores forældre de vidste ikke, hvor er vi, fordi vi har ikke dengang mobiltelefoner, og selvfølgelig jeg kan godt forstå nogle gange, da jeg kom hjem meget sent, og det var mørkt, så min mor hun var helt amok, fordi selvfølgelig hun bekymret, ikke? Og hvor er jeg? Men vi har lavet rigtig mange skøre ting, da vi var børn. Så. Det gør alle børn jo, gør de ikke? Ja, men her i Danmark, jeg kan godt sige, at børn de er lidt mere til forældrene, lidt mere sådan, at forældre de ved præcis, hvor er børnene, og hvem er de med. Og... Men dengang, da jeg var opvokset, nej, det var faktisk umuligt at vide, hvor er vi på et tidspunkt. Så. Men det var vel også hårdt under sovjettiden og under kommunismen. Ja. Der var jo ikke nogen, der havde mere end andre nærmest, medmindre man virkelig sad i partitoppen. Ikke? Ja. Men der var mangel på alle ting. Altså, der var godt nok butikker, men det var ikke altid, der var noget at købe i butikkerne. Vel? Nej, det er rigtigt. Så det var sådan, at når du kommer i butik, så var det sådan, at du kigger bare på tomme huller. Ikke? Huller? Ja, huller. Ja, huller. Ja, fordi... Og hvis der kommer noget, for eksempel nogle konserver, sådan kød eller sådan, så var det rigtig store kø. Og så mennesker, de bare stod i mange timer til at få sådan nogle flere ting, sådan med kød eller sådan lidt specielt, ikke? Og da jeg var barn, jeg sagde også til min søn mange gange, min søn han er 13, og han kan slet ikke forstå, hvad jeg fortæller til ham, fordi han sagde, hvad? Så fik vi mandariner eller appelsiner kun en gang per år, og det var nytår faktisk. Og vores gaver til nytår, eller det var bare chokolade, og så forskellige chokolader, sådan en lille pose, og så en appelsin eller en clementin. Ikke? Så. Men det var jo stort dengang også, for det var man ikke vant til, vel? Nej. Men det er jo det der med, at når man får meget lige pludselig, så stiger forventningerne altid, ikke? Ja.
Det er fordi, jeg kan godt huske, at jeg fik bananer første gang i mit liv, og jeg var måske 13 år gammel. Jeg kunne slet ikke forstå, hvordan jeg skal åbne den. Det var så sjovt, ja. Det smagte også, den var lidt grøn, og den smagte ikke så godt. Og jeg tænker, puh, den smager ikke så godt. Det var skrællen, du spiste. Ej, det var jeg ikke heldig. Nej, nej. Hvordan oplevede du selv forvandlingen fra, at muren falder, så at sige, mellem Øst- og Vesttyskland, og Litauen bliver frit og selvstændigt? Hvordan oplevede du selv den forandring? Det var meget hårdt. Det var også hårdt. Jeg var 16, omkring 16, og så selvfølgelig, jeg kan huske rigtig tydeligt. Og jeg begyndte at arbejde dengang på Røde Kors Hospital. Og så skulle jeg køre til arbejde, og busserne de kom ikke til tiden, og der var ikke lys på gaderne. Og selvfølgelig, da det var vinter, så brækkede jeg min ben faktisk, fordi jeg faldt fra bussen, og der var slet ikke lys, og jeg kunne ikke se. Og så kom jeg med min ben i skraldespand, sådan en metal, tung skraldespand. Og så faldt jeg, og selvfølgelig mennesker, de havde det meget, meget svært dengang. Og så havde vi en kilo sukker til familie til en måned, ikke? Og det var sådan nogle kort, du kunne tage mad. Og det var faktisk som efter krig, fordi jeg har snakket med min farmor, og hun har fortalt mig lidt. Og det var det samme oplevelse, så ja. Altså, man skulle virkelig være stålfast i, at det her det skulle nok blive bedre, da skiftet kommer. Fordi det er klart, at det her system, som jo har kørt i så mange år siden krigen, er jo bygget op på, at der er ikke nogen, der skal gøre mere, at der er mange på alt til alle. Og lige pludselig skal man til at kæmpe om det, og arbejdspladserne forsvinder, og det ene og det andet. Ikke? Det var meget svært, fordi mennesker, det var også... det var fordi, vi havde ikke så mange russertalende i Litauen. Det var selvfølgelig mest litauer, ikke? Men der var også mange blandede familier, sådan russer og litauer. Og det var dengang litauer, de ville meget gerne, det der kommunister, ikke? Ikke kommunister, men andre. Jeg er ikke så stærk i politik. Nej. Men de ville gerne have Litauen fri. De ville gerne have mere demokrati. Ja, demokrati, ja. Lige præcis. Ja. Jeg har lige glemt den ord, jeg vidste det. Ja, det forstår jeg godt. Du har også lært at tale godt dansk, det kommer ind til senere. Ja. Ja, de ville gerne have demokratiet. Ja, og så da demokratiet kom, så var det ulykkeligt, fordi selvfølgelig, de kan sige, det er en hård tid, og de vidste ikke, hvornår Litauen bliver igen som normal, ikke når mennesker går og arbejder og tager lidt mere stabilitet, eller har lidt mere stabilitet, fordi vi var meget stabile i Sovjetunionen. Alle havde mad, og alle havde, hvor man bor, og der var... Og alle havde arbejde og uddannelse, og det hele var gratis, ikke? Så det... Og man havde en forventning om, at tingene skulle blive bedre, og man havde måske også troet, at tingene ville ændre sig næsten, ikke fra dag til dag, men næsten i den stil havde folk måske troet. Og det men tog lang tid. Men lidt for lille, ikke? Den kan ikke være alene, så... Hvor mange år tog det for, ligesom at I kom tilbage til normale? Det var mange år. Jeg tror, det var 20 år, 15 år, 20, mellem 15 år, det er forsikret. Inden vi begyndte at bo normalt, og mennesker havde arbejde, ikke? Men så kom de økonomiske krise, og jeg kan godt, jeg tydeligt husker, at jeg kom til Danmark i 2007 i februar. Lige før finanskrisen startede? Ja, lige før, ja. Og jeg kan godt huske, at min familie og mine venner, de alle har været rigtig glade og lykkelige, og alle havde arbejde, så vi var nok stærke dengang, og det var dejligt. Ja. Og så pludselig kom finanskrise, og så gik det hele igen ned. Den forkerte vej. Ja. Men Line, hvad får dig til, nu får vi jo kommet frem til 2007, ja. Hvad gør, at du vælger at sige farvel Litauen? Nu tager jeg og prøver lykken et nyt sted, eller hvad fik dig til Danmark? Det var meget spontant. Det er fordi min søns far, vi var ikke gift, men vi har boet sammen i mange år. Og så blev vi separeret, og jeg stod alene og med barn, og min far, han er død, da jeg var 22 år gammel. Og min mor, hun er ikke så stærk økonomisk, og selvfølgelig, jeg skulle hjælpe hende. Og vi har den kultur, at vi skal hjælpe til vores familie, og hvis de har det ikke så godt, ikke?
så fik jeg uddannelse som økonomist i Litauen. Og så arbejdede jeg i en stor firma, men bare som en sælger til nogle store maskiner. Men det var ikke nok, fordi i Litauen har vi meget kvindediskrimination. Og det var også seks chikaner på arbejdsstedet. Og det var meget svært, fordi jeg arbejdede i sådan en firma, som var mest mænd, ikke, fordi der er store maskiner og teknologi og det hele. Og så det var rigtig, rigtig svært for mig. Og, ja. Men er der ikke nogen lovgivning på området, som man kan gøre noget ved? Det har man jo i Danmark, hvor at, ja, hvis der er sexchikane i Danmark, så bliver det jo meldt til en fagforening, og så fører de en sag på vegne af en, ikke? De dur ikke så meget. Det er ligesom, vi har meget korruption. Og så de der mennesker, den firma, det var privat faktisk. Og så du kan ikke gøre noget. Du kan ikke gøre meget i hvert fald i forhold til alle de der sexchikane og lov og det hele, fordi i vores land, en der kender anden, og anden der kender en, og de kender, de kommer helt op til meget høj social status, ikke? Og så du kan ikke gøre noget, hvis du sidder lige her. Så det er bare på den måde. Er det blevet stadig bedre nu, i Litauen nu igennem ja, sidste år? De sagde det, men jeg har ikke boet i Litauen nu i næsten 9 år. Og når jeg kommer til Litauen, jeg kender ikke så meget den system mere, fordi selvfølgelig jeg følger lidt i politik, men ikke så meget. Men din mor lever stadigvæk, eller? Ja, og hun er den almindelige social status, hvor det snakker ikke om politik, ikke? Og sådan, ja. Så, ja. Men du savner ikke at komme til Litauen engang imellem? Nej, det gør jeg ikke faktisk. Og der er mange mennesker, som jeg kender, de siger, hvordan kan det være, at du savner ikke Litauen? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke det der, at jeg skal til Litauen, eller jeg skal tilbage. Jeg elsker Danmark, og da jeg kom, jeg vidste med det samme, at jeg føler mig godt her, rigtig godt som hjem. Men var det på grund af, at stoppede du den virksomhed og tænkte, nu bliver jeg nødt til at prøve lykken et andet sted, for ja, det holder jeg ikke ud længere? Ja, ja. Fordi jeg havde en veninde, som arbejdede her i en rengøringsfirma, og så de brugte for mennesker. Og så sagde hun, du kan godt komme og prøve, og så kom jeg bare til 3 måneder, sådan lidt sæsonarbejde, ikke? Prøvede at gøre rent, og så efter, jeg tror, halv år, så fik jeg en kontrakt, og så arbejdede som rengøring. Og fra begyndelsen. Og hvordan var det sådan lige pludselig? Nu har du fået en fin uddannelse og havde haft et godt job i Litauen. Ja. Bortset fra de mænd, der ikke kunne opføre sig ordentligt, så havde du et godt arbejde i Litauen, og så skulle til at gøre rent. Var det bare et step på vejen, du tænkte, det er bare lige noget, jeg skal, og så må jeg sørge for at komme videre? Ja. For det er du jo kommet i dag. Ja, ja, jeg har slet ikke tænkt over det, at det ville jeg ikke gøre, ikke? Det er fordi, jeg var glad, og jeg var stabil, og jeg kunne godt sige, og dengang, der var ikke økonomisk krise, ikke? Så det var godt liv, og jeg fik mine penge, og så min søn, han var med min mor, inden jeg kom til Danmark, ikke? Og så, det var sådan, at, nej, jeg var rigtig glad, faktisk. Så. Hvordan oplevede du mødet med Danmark, da du kommer til Danmark første gang? Altså, der må have været en stor kulturel forskel, ja, trods alt, selvom vi begge er europæiske lande. Det var ikke så stor. Når vi snakker om mad og sådan vejret, det er faktisk det samme. Fordi vi elsker kød, vi elsker frikadeller, og vi elsker kartofler. Vi elsker mest kartofler, fordi det er mere billigt, ikke? Så. Og så vejret, det er det samme faktisk, og det er det samme etniske mennesker, ikke? Det er ikke sådan, at jeg blev kastet pludselig til Japan eller Afrika eller sådan noget sted. Nej, det var bare en højere, hvordan skal jeg sige? Lidt højere niveau, livet var på? Ja, selvfølgelig. Eller? Ja. Meget højere. Ja. Ja, ja. Ja. Og mennesker var lidt mere afslappende, og sådan afslappende, fordi vi tænker meget på, hvordan vi ser ud, og det er vores, hvordan vi skal se godt ud, fordi vores mennesker, de vurderer fra din tøj, hvordan du taler, hvis du har uddannelse og sådan noget, ikke? Da jeg kom, jeg gik hver eneste dag med højhiler og makeup og håren sættet op og sådan helt som i Litauen, ikke?
Så, men med så tiden så blev jeg lidt mere... Så man stod i køen i supermarkedet og kunne se, alle danskerne stod i deres træningsdragter, ja, ja. Og håret var ikke sat, og make-up'en ja, var ikke lagt, så tænkte du, okay. Ja, jeg kunne selvfølgelig se forskel. Så, og jeg kunne godt se, at mennesker de også kiggede på mig, ikke? Fordi da jeg kom, jeg var 32. Jeg blev lige 32. Og så... det var sådan, at i Litauen, jeg var gammel allerede. Fordi vi har også den... er man gammel, når man er 32? Ja, ja, som kvinde. Så tør jeg ikke sige, hvor gammel ikke som mand, ikke som mand, men som kvinde. Fordi vi har meget konkurrence mellem kvinderne, og vi har flere kvinder end mænd. Og så det kommer helt naturligt, ikke? Så vores kvinder, det skal se godt ud til at få en god mand. Og sådan, ja. Og også på arbejdspladsen, ja, for at få et godt job. Ja, det er det. Ja. Så da du kom til Danmark, var det så vigtigt for dig at lære sproget, for du har gået på sprogskole i Randers og taler jo fint dansk. Ja, ja, men det samme, fordi det var meget... jeg er sådan en menneske, jeg gik lige går og spørger efter hjælp. Jeg vil gerne klare det hele selv. Og når du kender ikke sproget, selvfølgelig har jeg snakket engelsk, ikke? Men det er ikke det samme. Når du begynder at bo i denne land, så kommer der breve, så kommer der mange praktiske ting, ikke? Og du skal ordne dem, og hvis du taler ikke dansk, så er det rigtig, rigtig svært. Og det var sådan min mål i første, at jeg skal lære sprog så hurtigt som muligt, fordi det var meget vigtigt for mig. Ja. Og det har vel også været med til at bringe en videre, at man kan lave noget andet. Nu, nu valgte du så at læse til at blive kosmetolog. Men det var den sidste station. Så. Det var sidste station, ja. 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 Og hvad var grunden til, at du valgte at kaste over det og blive kosmetolog? Først, det er sådan, mening var, jeg er meget til krop. Jeg kan godt lide... selvfølgelig jeg vil ikke være nogen medicin, sådan arbejde med medicin eller sådan. Men jeg tænker, ja. Jeg var meget interesseret at være fysioterapeut. Og det var faktisk en af mine drømme. For det første drøm selvfølgelig, det var dans. Og så jeg kunne ikke fortsætte det. Så det var fysioterapeut. Ja, ja. Og så begyndte jeg med sosu-hjælp på skole. Og det var meningen, at jeg skal færdig med uddannelse som hjælper. Og efter skal jeg færdig med assistent. Og så efter skal jeg gå til fysioterapeut. Og så har jeg regnet, når jeg bliver helt færdig, hvis alt går som det skal, så bliver jeg 45. Så tænker jeg, hold da op. Det er meget, det er mange år, ikke? Og hvis jeg er 20 år, så det betyder ikke så meget. Men når jeg er 35, det betyder noget, ikke? Så, og så da jeg var færdig med sundhedshjælp og skole, jeg har prøvet at få plads til assistent, men det fik jeg ikke desværre, men så har jeg prøvet to gange, og så droppede jeg. Så har jeg tænkt, at jeg skal gå og bruge andre kompetencer, jeg har. For eksempel sprog, fordi jeg talte dansk dengang allerede godt, ikke? Og så russisk og litauisk, og det er to helt forskellige sprog. Også med grammatik og hvordan du skriver, og alfabet og det hele. Så har jeg tænkt, og selvfølgelig engelsk. Så har jeg tænkt, hvis jeg kan komme til en firma, logistikfirma måske, som samarbejder sammen med Litauen og Rusland. Og Rusland var rigtig stærk dengang, ikke? Ja, du taler formodentlig russisk også. Når man ja. Men det blev så kosmetolog i stedet for? Ja, til sidst blev det kosmetolog. Så nu har jeg en lille klinik i Randers. Og hvad hedder den? Den hedder Ella Klinik. Alle? Ella. Eller klinik, ja. Det er meget bedre end dit efternavn, vil jeg sige. Det kan der være flere, der har svært at udtale. Ja, for hvis det skulle være efternavn, så bliver det lidt svært. Ikke? Ja. Ja. Og hvordan er det så at starte op som selvstændig i Randers? Det er måske endda første gang nogensinde, du er selvstændig. Ja. For du har været ansat andre igennem mange år. Ja. Hvordan ja. Er det at starte op som selvstændig her i Danmark? Det var svært. Og det var svært, fordi der kommer mange ting, du skal betale, når du har firma.
det er moms, og det er revisor, og det er alle de der praktiske ting, ikke? Og så leje og det hele. Det var lille smule, og jeg kan godt sige, at nu går et år, eller fra sidste september, jeg har begyndt klinik. Og jeg har kunder, og mine kunder er rigtig glade, og når du kigger på Facebook, så jeg har kunden de der positive kommentarer og det hele. Fordi jeg elsker mennesker, jeg smiler til mennesker, og jeg elsker hver eneste kunde, jeg har, ikke? Men jeg, selvfølgelig, de skal gå lidt flere år, end jeg står helt stabil på ben. Men man skal jo starte et sted. Ja. Udover det her med, at du er kosmetolog, så tilbyder du jo også andre ting i din klinik, har jeg kunnet læse lidt om. Der var noget, der hed noget spirituelt, og så var det spansk massage. Hvad kaldte du det? Ja, den er en hiro-massage. Hiro, det er en hånd. Det lyder japansk. Nej, det er ikke japansk, men den er jeg også interesseret. Jeg tænker, jeg skal også lære den. Men det er den hiro-massage, og det er lifting-massage, anti-age-massage. Og den massage, man får, før man skal til kirurgiplastik, ikke? Det er den sidste chance til, at du får en rigtig god hud og ansigt og muskler og det hele. Det er fordi, nu arbejder jeg kun med ansigt og nakke og dekolletézone. Og det er meget vigtigt for kvinder, fordi vi vil gerne se godt ud i vores, når vi har fine tøj på, så vil vi gerne se godt ud, ikke? Og så kan man spare botox. Det slipper lige man for. Lige præcis. Ja, men kan ansigtsmassage virkelig gøre det? Altså, vil det virkelig kunne? Ja, det er fordi, jeg har lært den massage i Riga. Og en kvinde, som har en stor massageskole i Moskva, hun er fra Rusland. Og hun selv lærte massage i Spanien fra en spansk professor, medicinsk professor, og han har udviklet den massage. Og det er meget om lifting, og det er meget om drainage, så tager du alle væske fra ansigt, og så arbejder du med knogler og muskler. Og det er det samme som du laver fitness, fordi vi går til fitness, men vi laver aldrig noget til vores ansigt, ikke? Derfor du kan se nogle gange forskel mellem krop og ansigt. Så den er en rigtig god fitness til ansigt, muskler og det hele. Så det vil sige, når jeg har været en tur i fitnesscenteret og træne lidt, så burde jeg også lige tage forbi dig og få ordnet ansigtet, ja, så jeg ja, også har det i form. Så får du den balance, ikke sådan ansigt. Og, ja. Men hvad er det her spirituelle? Hvor kommer det ind henad? Ja, det er fordi, det holder om meget specielle bevægelser, fordi når jeg laver det der massage, det er ikke sådan en klassik, som du kan prøve alle andre steder. Men det der bevægelse, det er uden stop bevægelse. Du bare kører i alle de der lymfolinjer og alle nerverlinjer, også her. Og vi har mange nerver i vores ansigt. Og så når der kommer en bevægelse uden stop, så bliver mennesker sådan de får sådan lidt trance-stand. Og så sover alle mine kunder, de sover bare. Og nogle gange, jeg glæder mig, når de begynder sådan at snorke lidt, og sådan lidt, jeg bare sidder og smiler, ikke? Fordi jeg elsker det. Og så ved du, det virker. Ja, og så er der vel sådan behagelig musik på. Det er jo ikke rock'n'roll, du spiller, sådan de skal falde i søvn. Ja. Ja. Hvordan er det at være i Danmark? Nu siger du, at du ikke ligesom drømmer om at tage tilbage til Litauen igen. Hvordan er det at komme udefra og så være i et land som Danmark? Hvordan føler du der i det daglige? Jeg føler mig rigtig godt, fordi jeg er afslappet. Jeg ved godt, at jeg skal ikke gøre noget, eller jeg skal ikke til Litauen, fordi der er rigtig mange familier og mennesker, de tænker hele tiden, at jeg skal hjem, og jeg vil hjem, og hvordan lever jeg penge og kommer hjem igen, ikke? Men jeg er helt afslappet, og jeg bare tager livet og nyder livet, ikke? Så jeg føler mig rigtig godt. Der er ikke nogen tvivl, at jeg har det ikke så godt. Jeg har det godt. Det er her, du vil være fremover. Ja. Og vi har også en anden holdning til sådan, nu sagde du også indledningsvis tidligere, at i Litauen er man vant til, at man tager sig af sine forældre og sine bedsteforældre. Det kan vi jo ikke helt. Nu du snakker lidt om, du skulle læse socio og sådan noget. I Danmark, der har vi jo lidt anden mentalitet. Det er jo sådan, at når man bliver gammel, jamen, så må man skulle tage sig af sig selv. Ikke? Så må man komme på plejehjem, hvis det er det, der er nødvendigt.
Hvordan er det at komme til et land, hvor det er trods alt så meget anderledes, end det er i dit hjemland? Ja, jeg har tænkt faktisk meget, og selvfølgelig fra begyndelse var det sådan lidt, jeg tænker, ej, de danske, de er så koldt, ikke? De er koldt mennesker, så kaster de deres forældre til plejehjem. Men da jeg har arbejdet på plejehjem, jeg kan godt sige, at det er meget bedre, end vores gamle mennesker, de sidder helt alene hjemme, og der selvfølgelig vi hjælper, men det er ikke alle, der hjælper, ikke? Og nogle gange risikerer de sidder helt alene og dør alene, og der går nogle dage ind, der er nogen, der forstår, at der mennesker er døde, ikke? Der var så mange situationer, når gamle mennesker, de dør af sult i Litauen, fordi der er ikke nogen, der kommer. Og selvfølgelig her, når jeg tænker, det er meget ældre mennesker i Danmark, hvis de vil, de går til pleje, men hvis de vil ikke, så bor de hjemme, ikke? Det er ikke nogen, der presser dem eller kaster dem der. Men jeg synes, det er meget, det er dejligt. Det er i sikkerhed, det er i sikkerhed, de har mad, de har hjælp, og hvis der er noget, der sker, så har de hjælp med det samme, ikke? Så jeg synes, det er bedre end i Litauen, faktisk. I hvert fald, hvis det er sådan, at man punkt 1 ikke har børn, som kan tage sig ind, eller punkt 2 har børn, der lige ikke præcis tager sig ind, ja, så ja, er man selvfølgelig ja, illestet. Hvorimod, ja, at hvis det er, at man har nogle børn, der tager sig ind, så må det da også være rart, ja, at man er ja, sammen med sin familie stadigvæk, og ikke blot er på et plejehjem ja, og håber på, at familien kommer på besøg en gang ja, om måneden. Ja, det er det, jeg mener, ikke? Fordi ja, hvis man kan, så bor man hjemme. Så, ja. Tilbage til din forretning, fordi nu snakker vi lidt omkring det her med kosmetolog ja, og spirituel. Ja. Du laver også andet end lige det med ansigtet jo, for det glemte vi at snakke om før. Du tager da også af dem her, ikke? Altså ikke skoene, men ja, fødderne. Ja, ja, det gør jeg. Ja. Og det hvordan kan det være, du har ført det med ind i det? Det er fordi kosmetologskole, det var begge to, kosmetolog og fodplejerskole. Og så fik jeg begge to. Fordi jeg synes, det er meget vigtigt, hvis du har kun én branche, så det er det er en ting, men når du har flere, så du har flere kunder, ikke? Og det er også sæson. Føder, det er sæsonarbejde, må man sige. Selvfølgelig, jeg får nogen i vinter, men det er mest, der kommer til sommer. Er det, fordi vi går i sandaler, eller hvad om sommeren? Ja, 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 lige præcis. Så skal jeg have sandaler på. Så skal jeg ordne mine fødder. Ja. Fantastisk. Ja. Og størstedelen af dine kunder, det er vel kvinder, der kommer og skal ja, klare de ja, ting? Ja, ja. Men jeg har også mænd til ansigtsbehandlinger og til massage, ansigtsmassage og fødder. Fødder, det er lidt flere mænd, fordi mænd, de er ikke vant til sådan nogle ansigtsbehandlinger, men det har jeg også. Ja. Ja. Der er flere mænd, der har fundet ud af, at det er bedre at få ansigtsmassage eller fitness frem for at tage Botox. Ja, det synes jeg også. Ja, men det lyder ja, godt. Jeg vil sige, vi er jo allerede nået frem til vejs ende af programmet, og det har været skønt at høre lidt omkring dit ja, spændende liv, og hvordan det er at komme her til Danmark. Og så må du have held og lykke med dit kosmetologfirma ja, og fodmassage ja, og så videre. Tak fordi du kom forbi. Selv tak. Og dermed er vi nået frem til vejs ende af Welcome to my World i denne her uge. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind.